Frederiksbjerg Torv har for nylig, som mange vil vide, mistet det sidste af sine i alt fire hængepile. Og hængepilen her nåede at blive 100 år gammelt. Gennem generationer har det diskret fuldt livet på torvet, og i sin tid set sporvognene rulle forbi derude på Frederiks Allé. Nu har tiden imidlertid også gnavet sig igennem hængepilen, og det har aftjent sin værnepligt. Men hvad skete der egentlig den lørdag formiddag? Jamen, det husker jeg rigtig tydeligt, fordi at, jeg stod lige henne for enden her og tilberedte mad til to kunder, som stod lige over bag ved dig her. Og lige pludselig så ser vi bare noget mørkt komme imod os, og så slår træet op, og de yderste grene, de snitter sig lige enden af pølsevognen her. Så det er chok. Når man kigger her på træet, så kan man se, at det er fuld af ormehuller. Når det er dækket af bark, så er det ikke sikkert, man kunne have set, at det er et sygt træ, som hvad det hedder, ikke vurderet, det har været sygt. Men nu er det i hvert fald fuld af ormehuller, og man kan se, at der er ikke noget træ her i tilbage. Har man sådan holdt lidt øje med træet? Ja, det har vi. Vi har en, kan man sige, et risikotilsyn på alle vores træer faktisk, løbende. Så der er også, der har også været tilsyn på det her, men det har ikke udvist nogen udvendige, synlige tegn på, at det skulle være noget vejen med det overhovedet. Så. Bo, har det været en nem opgave? Ja, fordi der er andre folk, der er ved at lave forarbejdet med at tage toppen af. Så jeg skulle egentlig bare lige bruge en stor sav og skal lave nogle snit her. Sådan lige, hvis vi skal kigge lidt på historikken. Der har stået fire her engang, ikke? Jo, det har der, ja. Og de er jo så, de andre er jo blevet fældet løbende. Netop fordi vi observerer vores træer, og når det så viser sig, at der er nogle svampeskader eller andet i dem, så tager vi jo stilling til, hvornår det skal fældes og hvor længe det kan stå. Så derfor er de øvrige også blevet fældet. Nu har du været her, var det 7 måneder cirka? Ja. Og kan du huske, da træet stod i fuld flor? Ja, det kan jeg sagtens. Det er et kæmpe stort træ. Flot træ. Og det vil da blive savnet her på torvet. Det skabte en hygge og stemning, når folk kunne sidde på bænken under træet. Så lidt af et vartegn er forsvundet fra? Det må man sige. Og man må vel kun håbe, at der bliver plantet nogle nye måske? Ja, det vil da være på sin plads, synes jeg. Altså det håber jeg, at kommunen kan finde midler til at finde et pænt stort træ, eller to måske, til at give lidt hygge på torvet. Martin Højholt, hvor gammel vil du tro træet er? Jamen altså i vores database, der er det registreret til at være plantet i 1921, ja. Så det er jo 100 år gammelt. Og den gamle hængepils sidste vildeste bliver botanisk have. Her skal den gøre nytte ved det, at den kan skjule noget kompost, oplyses det.